Ja, vi starter jo så dagen i Østsjærs regnvejr. Simpelthen. Som jeg altid har sagt, når det regner i Sverige, så regner det. Ja, det skal jeg lige love for. Der kom virkelig noget i. Vinduesviskerne er kørt på fulde gardiner. Ja, og så dårligt tage det. Så siger Jette så, at jeg finder lige en plads. Og prøv at se vejret. De fandt en plads i solen. Det gjorde vi. Ja. Men det er ikke fordi, at herovre bagved os. Ja, det kan godt se lidt mørkt ud. Ikke også? Jeg kan lige se det over. Det har i hvert fald bullert noget. I et par timer? Ja, i hvert fald. Ja, jeg har været i bad, så det er ikke derfor, fluerne er her. Når du lukker ikke et nu, mener du? Nej. Nej, men altså, nu kom vi der her i solskin. Det var dejligt. Det er dejligt. Vi har været ude og spille lidt petang. Og... ja, hygget. Ja, og jeg har sættet og lavet lidt film, og vi har sættet ud i solen og nyttet lidt. Og... bare slappet af. Vi slapper fuldstændig af. Ja, det er skønt. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men det er noget, vi er gode til. Så er vi på vej på aftenstur. Ja, skal lige ud og bevæge os efter alt det mad, vi har spist. Ja, lige ned rundt om søen. Ja. Ja, vi kan huske fra sidste gang, det var så hyggeligt. Det var en hyggelig tur. Ja. Det var ikke så lang, men... Ej, den er fin, og vejret er jo til det. Det er jo lækkert. Det har godt været hele eftermiddagen. Det har vi. Næsten. Det har lige været en regnbue. Det, ja. Og så bullerte det lidt i den fjerne. Vi troede det i og nej, men det blev ikke til så meget. Nej. Nu går vi ned rundt om søen, og så kan vi vise, hvordan det ser ud. Det er så hyggeligt. Det er nemlig hyggeligt. Ja. Det synes jeg lige at være med det her, fordi det er virkelig en flot staldplads. Ja, så til ingen penge, ikke? 140 kroner i dansk penge. Ja. Så er det med wifi, og der er strøm med i, og der er bad og toilet, ja, og du kan tømme vand og toilet og fylde frisk vand på og det hele. Alt. Nu går vi den vej her, fordi at det er rundt om søen, men man kunne godt komme op der, hvis man ville, og så komme op på udkigspunktet. Det var vi så sidste gang. Men der var vi faktisk også rundt om søen, men den vil vi helst gå i dag. Er det ikke rigtigt? Jo, så kan vi rigtig få mygstik. Ja. Nej, for jeg har vasket i citrus. Nå ja, du får jo ikke nogen. Nej. Så er det kun mig, der må ligge og kratte. Ja. Jeg synes lige, at sidst vi gik her, der var der ingen blade på træerne. Kan du huske det? Ja. Det var i marts. 20. marts, eller sådan noget, sidste år, ja. Ja, foråret, ja. Ja. Ja, det var da noget bare, men nu er det jo noget mere idyllisk. Nu går vi her, og det er grønt, og ja, og der er ikke en vind, der rører sig. Og her, bortset fra, at vi snakker, så er det bare totalt stille. Fuldstændig. Prøv at stoppe op her. Prøv at lige dreje rundt med kameraet. Ja, nu kommer der selvfølgelig en vind. Ja, Niels, det er da det eneste. Det er helt stille. Ja. Jeg kom herned, jeg vil lige tage billedet op her af campingpladsen, eller staldpladsen. Det er simpelthen et billede uden lige. Det er rigtig flot. Der er lige sådan en bro, der er bygget her, hvor folk de kan store fiske. Og så lidt regler herom. Med fiskekort og hvad man må fiske. Ja. Skulle vi fiske lidt? Nej, vi har jo ikke fiskestænger med, gamle. Nej. Men vi kan se, det springer lidt måske. Det er myg. Ja, vi er så kørt direkte til Krokodillesol. Ja, det er det nemlig, fordi vi var her en gang. Men der var lukket, jeg tror, det var på grund af corona. Nej, det var, fordi vi var for tidligt på sæson. Var det også det? Ja, det var det.
Jamen, der var i hvert fald lukket, og vi har altid ønsket at se den her billede sol. Ja. Det gør vi nu. Så vi går ind og kigger. Ja. Ja, så skal jeg da lige se, om hun kan komme ned og besøge dem her nede. Nej, der skal ikke nogen ferie. Jeg er to. Ja, når den har blad i munden, den bliver ikke spist, så er vi nået til en lidt større. Det dernede, det er en kinesisk alligator. Jeg er lidt overrasket over alligator i Kina, men det er der. Så kan vi se den. Kommer måske en til. Når det sådan ser ud, det er noget af en alvorlig skildpadde, den der. Den er stor. Det er den. Det må man sige. Noget med det stadig tempo, den går i. Ja. Jeg tror også, det er Trump, det skjold på ryggen. Det tror jeg også. Og pumaen lige kom frem. Jeg synes, det er lækre at se på. Vi er kommet i udendørs sol. Er ikke meget lidt, fordi der? Ej. I er faktisk lidt kedelige at filme. Møj kedelige. Ja. Der er ikke rigtig noget aktivitet. Nej. Overhovedet. Jeg så lige pumaen derovre, men det er deroppe, at det er mest opvisende. Ja. Ja, og den lavede heller ikke noget. Nej. Men de ligger bare der og ligger. Det var så vores lille besøg i krokodilfarmen. Ja, det var det. Og har man stress, så skal man bare gå derind. Der er ingen bevægelse overhovedet. Men børnene, de synes, det var meget sjovt. Ja, men det var da også meget sjovt at se dem, altså. Ja, og der var nogle, der var rigtig spidsnæbber, og der med tænderne, som stak ud, og det var de meget begejstrede for børnene. Ja. Det der er et uflugtsmål til børnene. Men for mange kunne de lige så godt have været ustoppet. Ja, det samme her. De bevæger sig ikke. Nej. Men nu har vi set det. Vi har set det. Vi så jo også, at det er frø ham. Melvin Mekusa, det er, han blev navngivet efter ham. Ja, det er rigtigt, ja. Så det var meget hyggeligt. Det var meget hyggeligt at se. Ja. Så vi vil drible videre. Det vil vi. Camping, det gjorde vi jo efter krokodilsol. Ja, og jeg har altid godt kunne tænke mig at prøve den her Western Camp. Det har du. Så den er vi på nu. Det er ikke derfor, jeg har hutten på, men jeg siger, det ikke nogen kropper i hand. Jeg får en regler, skal jeg lange pistoler, jeg ved ikke hvad. Ja. Men den går ikke. Nej, den går ikke. Men vi er lige oppe og sondere terrænet, og hvad menuen står på i aften oppe i kropperhytten. Ja, så er de ved at stille op til noget levende musik også senere i dag. Det er spændende. Det bliver meget spændende. Ja. Så du får se, hvordan det hele spænder af. Ja, det gør vi. Ja. Vi viser jer lige lidt rundt. Det er sådan en hel by, der er sat op her. Og det andet er en bar, den skal vi ind og besøge nu her om et øjeblik. Den er åbnet her kl. 16. Det er der levende musik. Er det det? Ja. Nå, det er ikke det andet på storscenen. Det er overskåret, der er levende musik. Nå, okay. Hvis du ikke afslutter ordentligt. Jamen, jeg prøver lige at gå i fængsel. Søndag, så kan du også lege lidt med lasso. Ved du hvad? Det er onsdag i dag. Ja. Jeg gør det. Det vil jeg glæde mig til at se. Ja. Og pas på, at du ikke kommer til at hænge der, som wanted. Okay.